Den første gang var i Banda Aceh i forbindelse med tsunamien. Anden gang det var i Damaskus, hvor vi skulle evakuere de danske statsborgere fra Libanon. Her sidst det var på Haiti i forbindelse med jordskælvet. Det vigtigste ved at være frivillig er, at man kan engagere sig. Du får en fritid, der giver mening, og du er sammen med en masse mennesker, som brænder for de samme ting som dig.